Hej og velkommen til Miracle or Myth. Is it a miracle or a myth? Yeah. Miracle or myth. I dag er det ikke mig, der lægger ansigt til, fordi at, jeg synes, jeg har mørke vipper, og jeg har altid mascara. Men min datter, Aisha, som har om muligt endnu mørkere vipper end mig, vil gerne have endnu mørkere vipper. Så vi har valgt at teste sådan et farve din egen øjenvippekit fra Matas, så det gør vi så. Det her er alt det, der er i kittet for Hanne Bang. Det har vi købt i Matas vippefarve. Og der er sådan en lille dut her. Der står instruktionen, at man skal bruge almindelig fugtighedscreme. Det skal jeg nok vise dig, hvordan. Så er der beskrevet, at man bruger et rum 1 og et rum 2. Og det har noget at gøre med, at de to cremer skal bruges uafhængigt af hinanden. Det skal jeg nok forklare nærmere. Nu har jeg bare smurt sådan noget fed creme. Det kunne også være vaseline, whatever du nu har. Uden parfume foreslår jeg dig, fordi der også jeg fik lige en kunstnerisk nedsmeltning her. For at du ikke får cremen ind i... Oh my god, det ser. Jeg kan ikke tåle parfume, det sviger så meget. Nu skal vi tage af. Jeg har sådan noget olie. Nej, det er fint. Jeg har sådan noget her. Oh my god, det sviger rigtig over. Så tag det af, oh my god. Så skal vi i gang med noget. Ej, jeg begynder at græde. Ja, så nu lavede vi det lige med noget lækker olie her. Så jeg har bare, eller ikke olie, det er bare sådan noget helt parabene og parfumefrit creme fra Andrea Rudolph. Lægger vi her. Og så skal den bare op og flugte med øjenvipperne og kanten af øjet her. Fordi når jeg så om lidt begynder at smøre farve på vipperne, så kommer det ikke ned på huden. Godt. To bit. Cirka for en centimeters penge, putter man ned i rum nummer 1. Og så er det meningen, at jeg skal tage den her lille pensel, som ligger i her, som de også kalder en lille mascarapensel, og det er så det, jeg skal bruge til at putte på vipperne. Og så står der, at de skal være helt dækket, så det er jo selvfølgelig også vigtigt, at man kommer på begge sider af vipperne. Og helt ud i kanterne. Og helt ud for enderne, fordi det er faktisk der. Aisha har jo egentlig ret mørke øjenvipper, men hendes teori er, at det her ville kunne gøre, at hun måske ikke behøver at gå så meget med mascara om sommeren. Nå, nu her, mens at timeren er på. Aisha, hun sidder her. Hun er smurt ind i sort creme, der dækker vipperne fuldstændig. Så i mellemtiden, så skal jeg så trykke den her nummer 2 ud, som er en activator creme. Den skal jeg trykke ud her. Og der skal jeg så bruge denne her lille bandit. Den her til at putte på. Først skal man fjerne det sorte, og så skal man putte det her på bagefter. Altså, når der er gået 3 minutter, hun har siddet med den sorte farve på, så tager jeg det af, og så putter jeg det her på. Og så børster jeg det her Activating Cream på, og de skal være helt dækket, ligesom med den sorte farve. Der bruger man, du kan nærmest se, hvordan de bliver fedtet helt sammen med det her. Du kan se, det sidder helt tykt i kager rundt på vipperne. Der skal gå 1 minut, så der er nærmest ikke noget tid tilbage. Nu skal jeg lige læse, hvad jeg så skal gøre. Åh, det fik den i øjnene, den sværte. Du kan være sikker på, at det ikke er noget, der er farligt for øjnene, når de laver det til øjnene. Det var Found Dine Egen Øjenvipper-videoen, og det er ikke ret stor forskel, det må jeg ærlig indrømme. Men Aisha synes alligevel godt, at man kan se, at de bitte, bitte små hår, dem som ikke normalt er helt farvede, de bliver farvet. Hun vil prøve at give det en tur til. Jeg har foreslået hende bare at indse, at hun har virkelig mørke vipper. Men har du derimod super lyse vipper, røde vipper, blonde vipper, så er det der rigtig godt. Og det var ikke særlig svært, det så lidt kompliceret ud, det er det ikke. Hvis du bare bruger tid på at putte creme på de der små papirer, og i det hele taget tager dig god tid mellem de forskellige øvelser, så er det rigtig fint, så tror jeg, det kan blive godt. Jeg gad ikke gøre det der, fordi jeg har fint mørke vipper, så det er bare på med mascaraen. Der er ingen tid at spare. Husk at gøre det umage. Det var Miracle or Myth. Tak for i dag.